Velkommen til. Du lytter til Her går det godt, og kan jeg godt sige, den mest længe ventede special, vi har teaset for, jeg har lyst til at sige igennem flere år, på en måde. En form for mytisk figur, er endelig landet i studiet. Kæmpe person. Jeg tror ikke, han aner, at vi snakker så meget om ham, som vi gør. Men det er jo så meget, desto bedre. Det er en mand, som har fungeret som en anden slags Darth Vader for landbrugslobbyen i mange år. Og derfor er vi så glade for at have ham inde. Det er professor i marin økologi og biokemi ved Aarhus Universitet, Stig Markager. Velkommen til, Stig. Tak, og tak for invitationen og de specielle ord der. Ja. Bare rolig, dem kommer der flere af. Jeg var ikke klar over, at jeg var berømt på den her podcast. Det er du. Du er en superstjerne. Og hvis man er så heldig at have lagt øre til Stig Markagers indsigt før, så kunne det eksempelvis have været over i den dyriske team, hvor jeg ved, du har besøgt biologen med det flotteste hår i verden, Alexander Holm. Jeg vil sige, Stig, vi er ikke biologer, vi er heller ikke så akademisk anlagte, så vi kommer til at gå lidt mindre ned i materien, og så bruge dig til at give os et overblik over, hvordan det egentlig står til med det, som er din ekspertise, nemlig de kystnære områder i Danmark. Er det rigtigt forstået? Hvordan har vi det i Danmark? Hvordan står det til derude? Jamen det er rigtigt, jeg har arbejdet en hel del de sidste 30 år med vores fjorde og kystnære områder. Jeg har også Kattegat Bælthavet, og jeg har så set sejlet jorden rundt, sejlet sammenlagt et år på Frej for et skæfuld. Verdens oceaner og lavet forskning, så jeg kender en del til vand. Altså i Danmark, der har vi jo stort set fanget den sidste fisk. Sådan er det jo desværre bare. Ja. Og det er jo en meget kedelig udvikling, som egentlig startede for nok 50 år siden, men er forstærket voldsomt her de sidste 15 år, hvor der stort set ikke er det, vi kalder bundlevende fisk, altså fladfiskens gruppe, rødspætte, torsk er jo bundlevende i sine tidligere år, stenbider, ålen, der er sådan forskellige historier omkring ålen, men altså alle de her sådan stationære bundlevende fisk, ja, de er jo forsvundet. Hvorfor er det de sidste 15 år? Hvad er der sket der? Ja, det er sådan set et godt spørgsmål. Min fortolkning, det er, at vi har presset havmiljøet nu i 50 år eller 100 år, mere og mere. Og det her pres, det akkumulerer år for år og ti for ti. Så har vi egentlig en positiv udvikling fra omkring 1990 og frem til midt i nullerne. Nu skal vi lige... Det, der er den helt store negativ påvirkning, eller presfaktor, som vi kalder det, på vores havmiljø, det er jo udledningerne af næringsstoffer, det vil sige kvælstof og fosfor. Og de bliver større og større op igennem det 19. århundrede, eller 1900-tallet, og så finder vi ud af, at det her, det er et problem. Mm. Det finder vi ud af sådan... Hvis man ikke, det var et problem til at starte, tænkte man bare, at det ryger ned, så er det jo for helvede væk. Ja. Ja, det var det, man tænkte. Så fedt at leve dengang. Ligesom smøger. Og det, ligesom det var heller ikke noget problem. Man erkender det i 1960'erne fra søer. Der finder man ud af, verden over, hvor søer bliver grønne, hvorfor gør de det? Ja. Og nogle steder bruger man søer, søvand til drikkevand, og så er det rigtig, rigtig kedeligt, hvis det er sådan helt grønt og slimet. Hader det. Og der er faktisk en fyr, han hedder Follenweider, han beskriver i 1969, for jeg tror, det var UNESCO, problemet er fosfortilførsler. På det tidspunkt, der bruger man meget, meget udbredt fosfor i vaskemidler. Fosfor laver sådan en kompleks binding af kalk, og så er det nemmere at vaske tøj. Ja. Så man tilsætter fosfor til vaskemidler. Vi udskiller også en masse fosfor, når vi går på toilettet.
Hvis du har urenset spildevand ud i en sø, så får du masse fosfor ud i en sø. Fosfor er det næringsstof, der i søer typisk begrænser algevæksten. Så får du en eksplosion af algevæksten. Så bliver søvandet grønt og slimet og begynder at lugte, og der kan komme iltsvindet på bunden af søen. Det er noget, man ser overalt i verden. Ja. Op igennem 50'erne og 60'erne, det bliver slået fast i slutningen af 1969, det er fosfor, der er problemet. Man begynder at rense spildevand for fosfor lige så langsomt, når man udleder til søer. Men når man udleder det til havet, så kan der ikke være noget problem, fordi det er, havet er så stort. Ja. Det er den klassiske. Og det er faktisk sådan, at jeg på mit studie... Det er stort, det hav. Det har nok været i 1981-82 eller sådan noget lignende. Der begynder man at overveje, om det her er et problem, og så har vi sådan set vores mest... Altså også havet? Ja. Ja. Berømte professor, han hedder Sten Mann Nielsen, har opfandt målmetode for algevækst. Han rejser sig op og siger, det kan ikke være rigtigt, havet er så stort, vi kan aldrig eutrofiere, som vi siger, altså hæve niveauet af næringsstoffer i havet til noget, der bliver et problem. Så lige meget, hvor meget vi pisser ud i havet, så det forslår? Ja, det vil forsvinde okay. Længere ud. Klart. Men det kunne vi jo så se, at det ikke var rigtigt. Og i løbet af 1980'erne, så kan vi se flere og flere problemer i vores fjorde. Vi har også målinger af iltsvind ude i Kattegat, og vi kan fagligt set godt se, at vi har et problem her. Og så er det jo, at man fanger de her berømte døde hummer i Kattegat i 1986, også kaldt verdens dyreste hummer. Berømt døde hummer? Sindssygt. Ja. En død hummer er jo en god hummer, men det vil ikke, hvis den er i vandet. Det er jo forfærdeligt. Ja, nej. Historien er jo, at man skraber eller tråler jo jomfruhummer i Kattegat. Mm. Og det har man gjort mange år, og så får man de her jomfruhummer op, og så er der så nogle fiskere, der i oktober 1986 tager ud og tråler, som de plejer. Og de hummer, de får op, de er døde, de er sorte, de stinker af svolbrinte. Og det duer jo ikke. Det er for fanden. En af dem har en bror, der er biolog, Gunni Ertebjerg. Han ringer til sin bror, Gunni, det her, det ser mærkeligt ud. Alt, hvad vi får op, er dødt. Og Gunni siger, nej, det er iltsvind. De hører hjemme i Gilleleje, så de kommer ind til Gilleleje Havn. Der står Danmarks Radio med tv og filmer den her, sådan en rød plastik... Helt klassisk, ja. En fiskekasse? Det er nærmest en vasketøjskurv, ja. Som er fuld af de her døde hummer, og kameraet ned i dem, og på nyhederne prime time, Kattegat er død, er en iltsvind. Og det bliver ligesom startskuddet til, at man begynder politisk at gøre noget. Det er 86 der? Det er i oktober 86. Jeg er et år gammel på nuværende tidspunkt, til det, der går født. Den slags. Jeg er slet ikke født. Du er lige på trapperne. Jeg er i maven et sted. Det er det. Jeg har tænkt på dig. Okay. Nu er det 2024. Ja. Sindssygt længe siden der. Har vi så fået styr på det, når vi har haft tre årtier? Nej, men vi gør noget. Vi gør faktisk noget. 1987 vedtager med den første vandmiljøplan. Man ved ikke helt, hvad der skal til, men man er godt klar over, at vi skal... gøre noget med kvælstof og fosfor, så man vedtager politisk en plan for at rense spildevand for fosfor. Det kan reducere udledningerne med 90%. Det er meget. Det er meget, ja. Siger jeg, som om jeg har forstand på det. Men jeg kan se på dig, det er meget. Når du flytter noget, fjerner 90%, så du har 10% tilbage, så har du jo virkelig gjort noget ved et problem, ikke? Ja. Og det er sådan set meget nemt, fordi det er spildevand. Man har en udmærket gennemprøvet teknik til at fjerne det her fosfor. Man tilsætter bare noget jern, så bundfælder det i rensningsanlægget. Det er kommunerne, der står for rensningsanlægget, og kommuner er så nødt til at følge loven. Så nu det her bliver lov, så bliver det her indført i alle kommuner i løbet af en 4-5 års periode. Så i 91-92, så har vi sådan set løst problemet med fosfor fra spildevand. Halleluja. Ja, det er faktisk stort, og ja. Det er også stort på verdensplan. Det er virkelig effektivt. Godt.
Og er det noget, folk ligesom så uden for Danmark også siger, okay, det findes faktisk, det her med, at vi kan svine vores hav til os? Ja, det er noget, der bliver lagt mærke til mange steder i verden, fordi det her med at forurene vores kystnære områder med næringsstoffer, det er ikke bare et dansk problem, det er noget, vi ser overalt i verden. Mm. For eksempel på USA's østkyst er der et stort vandområde, der hedder Chesapeake Bay, det der Baltimore, Washington og sådan noget ligger. Det er ligesom også forurenet og mange andre steder. Så det er noget, man lægger mærke til, både det her, at man kan forurene et stort fjordområde med næringsstoffer. Du kan også rydde op igen. Og man kan også gøre noget ved det. Så prøv lige at forklare mig, hvad fanden der foregår, havde jeg nær sagt på godt jysk, fordi at en af årsagerne, den primære årsag til, at vi er så heldige at besøge dig, det er jo fordi, at du har været faglighedens stemme i et faktum, der er blevet landskendt og allemands eje, desværre her i løbet af det seneste års tid, hvor du har haft ekstra travlt med alt andet din normale arbejde. Det er, at de danske kystnære farvande, de er blevet erklæret stendøde af dykker og fagfolk som dig og alle mulige andre. Og det eneste, der er tilbage, det er at diskutere, hvis skyld det er. Altså, hvad der så sket siden 92? Jamen, det behøver vi ikke at diskutere, for det er landbruget. Tak. Tak, fordi du kom. Men, kort program. Ja, det nej, er men, det. Jamen, det hvis vi lige genoptager historien der i begyndelsen af 90'erne, fordi kvælstof, som er det andet næringsstof, det der primært betyder noget ude i havet. Fosfor betyder også noget, men kvælstof er det, der har størst effekt. Det kommer fra landbruget, og det er jo en hel række individuelle private aktører, og de er jo lidt sværere at få til at følge loven. Angiveligt. Ja, det er ikke ligesom kommunen, hvor du kan sige, så er det nej, i med kan, noget. Man kan ikke have en kommune, der over længere tid bryder en lov, vel? Men man kan godt som privat erhvervsdrivende ikke overholde alle detaljerne i hvert fald. Ja. Og derfor sker der ikke rigtig noget på kvælstof de første år, men i 1994 så strammer man skruen temmelig meget, og det får en effekt. Man halverer faktisk udledningerne af kvælstof fra 1994 til 2003 cirka. Hold op. Og det har også en klar positiv effekt ude i fjordene. Havet, vandet bliver klarere, ålegræsset begynder at brede sig lidt længere ud. Det er ellers gået tilbage. 90% af det er forsvundet. Men det begynder ligesom at blive bedre. Og vi kan se flere andre tegn på, sådan mere måleteknisk, når vi måler koncentrationer af næringsstoffer, at de er på vej ned. Så det går bedre. Men fra 2003 og frem, der stopper den her reduktion af, hvor meget kvælstof og fosfor vi kommer ud i fjordene. Hvorfor? Ja, fordi nu har man ligesom brugt de virkemidler, man startede med, og man har ikke vedtager ikke nogen nye. Nu har vi jo fået en venstre-regering på det tidspunkt. Anders Fogh Rasmussen bliver statsminister i 2001. Ja. Og i 2008, så sker der egentlig noget, der er så torskedumt, som man tager sig til hovedet. På det tidspunkt, så har EU en overproduktion af forskellige fødevarer. Mælkesøer og smørbjerge og oksekød har man på lager til mange års forbrug osv. Okay. Og for at reducere det, så har man sagt til landbruget, vi vil gerne have, at I holder lad være med at dyrke dele af landbrugsjorden. I Danmark er det en 8%. Så får I penge for at lade være med det. Hvor dejligt. Klasse. Den ordning, såkaldt braklægningsordning, den ophører i 2008. EU siger, at nu har vi ikke det her problem mere, nu behøver vi ikke den her ordning mere. På det tidspunkt, der har vi en fødevareminister, der hedder Eva Kjer Hansen fra Venstre. Kender. Hun bliver advaret mod at ligesom tage de her 8% af landbrugsjorden ind i drift igen. Ja. Fordi vi stadigvæk har de her problemer med næringsstoffer. Ja. Det overhører hun fuldstændig, om man begynder at dyrke intensivt 8% af landbrugsjorden, svarende til omkring 170.000 hektar. Det fører selvfølgelig til en stigning i udledningen af kvælstof. Samtidig
så har vi sådan en udvikling, hvor man bruger mere og mere majs. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det i jeres levetid, at majs. Der er kommet flere og flere majsmarker. Rigtig mange. Raps og majs ser jeg mange steder. Ja. Da jeg var barn, der var der ikke en majsmark i Danmark, stort set. Hvorfor? Men, majs kan godt have, at jeg kan godt lide, at det er ret varmt. Ja. En rigtig så, amerikansk film. Ja. Ting, der står på marken. Ja. Så, så jeg tror, at man har udviklet nogle sorter, som kan klare sig i vores lidt koldere temperaturer. Ja. Og så har man så fundet ud af, at især til kvægfoder, er det her rigtig, rigtig godt. Altså, det er jo ikke sådan, at man plukker majskolberne og håndfoder og køerne med dem. Det lyder ellers hyggeligt. Nej, men man fælder hele de her 2-3 meter høje planter og laver til sådan en grøntsagsgrød, ikke? Og så er det den, vi får. Og majs er en meget speciel plante. Den, hvis jeg ser sådan en majsmark, altså den er meget, meget lang tid om at spire, og i første uge i juli, så står den som sådan en 20-30 cm høj, lidt pisten ting. Der er sådan en javertus, ja, der bare... Ja. Javertus. Og så når temperaturen i juli der er kommet højt nok op, så tager fanden med de her planter, og så vokser de jo 2 meter i løbet af en måned, stort set. Okay, så er det sådan en bambusvækst, bare ja, så videre. Ja. Betingelsen for det er, at der er rigtig meget næring, kvælstof i jorden på det tidspunkt, den skal vokse. Så, men det betyder så også, at der er en lang periode, maj, juni måned, hvor planten står, kvælstoffen ligger i jorden, men planten bruger det ikke. Så hvis det regner der, så vaskes det ud. Så majs taber dobbelt så meget kvælstof som en hvedemark, som igen taber 4 gange så meget som en græsmark. Så jo mere majs vi dyrker, jo højere tab af kvælstof til vandmiljøet får vi. Så det er ikke lige meget, hvad der står på markerne, fordi det tror jeg sådan en som mig måske tænkte lidt. Nå, men en mark er en mark, for fanden. Ja, altså. Det er helt afgørende, hvad der står på markerne, og hvordan man djørker det. Men det vidste Eva Kjær Hansel vel godt, det her? Eller jeg også tror, så var der nogen, der havde sagt det til hende? Jeg tror, hun var fløjtende ligeglad. Altså, ja. Eva Kjær Hansen havde jo, har måske stadigvæk et tæt forhold til den organisation, der hedder Bæredygtig Landbrug. Det har hun i allerhøjeste grad. I sin periode, der lod hun jo også Bæredygtig Landbrug for eksempel skrive vejledning for, hvordan man vedligeholder vandløb. Så de her 2 ting, altså at man ligesom begynder at dyrke ret meget mere landbrugsjord, altså 8%, det er noget, og man dyrker mere og mere majs, som taber rigtig meget kvælstof, det gør, at udledningerne af kvælstof, altså det antal tons, der kommer ud af åmundingerne i Danmark, det begynder at stige fra omkring 2010. Til over bristepunktet? Jamen det stiger oven i noget, der i virkeligheden er for meget allerede. Og det gør det frem til 2019. Så vi har sådan næsten en 10-års periode, hvor der år for år bliver tilført mere og mere kvælstof. Vi er stadigvæk på et meget lavere niveau, end vi var tilbage i 1980'erne. Mm. Men så skal vi lige være klar over den anden ting. Det er, at når vi udleder de her næringsstoffer til en fjord, så bliver de liggende i fjorden i år og årtier. De løber ikke ud i havet? Noget løber ud i havet. Noget for kvælstofs vedkommende ryger op i luften. Ja. Men rigtig meget af det ligger ned i fjordbunden som sådan noget slam eller mudder. Jeg har prøvet at gå i sådan en fjord. Ja, det er meget klamt. Det er klamt. Plummer. Plummer, præcis. Plummer. Nogen kalder det bunden fjordet. Ja. Vi siger plummer her i programmet, plummer. Kan jeg godt høre, det er et godt ord. Det er lidt et officielt ord nu. Ja, plummer, ikke? Og det her plummer, det lugter, det er, du får det op mellem tæerne, og det er klamt. Men det indeholder også rigtig meget af det her kvælstof og fosfor, som vi har udledt sidste år og forrige år og for 5 år siden og for 20 år siden. Så man skal ligesom forestille sig, at nu har vi haft 50 år, hvor vi har udledt alt for mange næringsstoffer.
Og det er bare akkumuleret, lagt ovenpå, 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 ned i fjordbunden. Det er en losseplads ude i fjordene, Mark. Ja, det er en losseplads. Det er udmærket beskrivelse. Kan det genoprettes overhovedet, eller er de bare døde og borte? Nej, nej, det kan sagtens genoprettes. Vi skal bare reducere udledningerne af de her næringsstoffer, især kvælstof. Men det, der sker i 2010, det er, at vi begynder at øge udledningerne. Og på det tidspunkt ligger der allerede alt det her plummer ude i fjordbunden. Og så er det, at det går helt galt. Altså, så er det, at vi får mere og mere iltsvind. Ja. Det kan vi direkte måle. Det kan man finde på nettet grafer, der viser, hvordan arealet, der bliver påvirket af iltsvind hvert år, er blevet større og større siden 2010. Iltsvind, det slår selvfølgelig fiskene ihjel. Men det er faktisk ikke det værste, fordi fiskene vil ofte prøve at svømme væk, når iltkoncentrationen falder, og det kan mange af dem. Men bunddyrene, muslinger, orme, andet krav, der lever nede i havbunden, de kan ikke svømme væk. Så de dør, når der er iltsvind. Og det er jo det, der er fiskemaden. Så når nu den her skrubbe, der er rødspætte, den er, jeg er gået her, ikke? Der er simpelthen for klamt, der er ikke noget ild i vandet. Så går der en måned eller to, og så kommer ilten tilbage, og så kommer fisken tilbage. Men nu er der ikke noget mad. Og du har dræbt forsyningsskaden. Ja, nu er der ikke noget føde tilbage. Ja, præcis. Der er ikke noget føde. Og så vokser den jo ikke, eller meget langsamt. Ja. Ålgræsset er væk. Den har ikke noget sted at gemme sig. Så når der kommer en skarv, eller en krabbe, eller noget andet, og vil spise den, så bliver den spist. Og til sidst, så er der ikke flere fisk. Er det der, hvor det hele det der argument med skarven og sælen det der dræber vores fjorde? Det kommer fra? Det kommer fra, ja. Og det er rigtigt, at skarverne spiser rigtig mange små fisk. Men hvis nu der var ålegræs overalt, som der var for 100 år siden, så kunne skarverne ikke finde de her små fisk. Ja, for skarven er det for fanden ikke en ny opfindelse. Ah, der er kommet rigtig mange flere af dem, okay, fordi vi holder op med at skyde skarverne. Jo. Skal vi tage i gang med det igen? Plukket nogen? Det synes jeg ikke er løsningen. Nej. Men der er faktisk en anden sjov sidehistorie, og det er, at når der er kommet rigtig mange flere skarver, så er det også fordi havørnen er væk. Havørnen spiser skarver. Hvad? Havørn. Okay. Skarven ser altså også lidt næbbet, når den sidder der helt og tørrer sine dumme vinger. Det er en lidt latterlig fugl. Forstår godt. Det er en lidt latterlig. Havørn er langt federe. Helt klart. Der er vi jo også altså inhabile. Det må se makabert ud. Nå, ja, I har det som logo. Det er en havørn. Ja. Har jeg lige besluttet. Men det må da se fuldstændig makabert ud. En ørn tager en stor skarv. Jeg tror, de ser ungerne, den okay. går efter. Det er fødekæden. Ja. Og så går den efter, når så den kommer ind over sådan en skarvkoloni, så går der fuldstændig panik i det, og så flyver forældrene væk, og måske nogle af ungerne falder ud af rødderne, og så videre. Altså, det er bare med til at reducere bestanden. Ikke? Ja, det er jo resultatet af noget, der er kommet som konsekvens af det, du beskriver jo. Og ja. Jeg synes også, det er vigtigt at sige, Stig, når vi er meget begejstret for at plukke din jernfolk, din indsigt, så er det jo også resultatet af, at vi har set de makabre, men vidunderlige billeder af dig, der står og siger det samme med 10 års mellemrum, 10 års mellemrum, 10 års mellemrum. Og det spiller også ind i noget, som vi selv har pålagt os uden nogen akademisk baggrund, nemlig at begynde at interessere sig for noget, og så faktisk blive lige så stille radikaliseret, tør jeg godt at sige, i en grad, så PET burde holde øje med os, fordi jo mere man begynder at interessere sig for, hvilken rolle landbrug spiller i Danmark, og hvor stor indflydelse det har på den politik, der bliver ført et par kilometer herfra, så er det faktisk svært at bevare sin besindighed, synes jeg i hvert fald personligt. Jeg ved, du har det på samme måde, Esben, også fordi det er jo ligesom gået op for os løbende, at vi er ikke et land, der har et landbrug. Det virker i forhold til beslutninger, og beslutninger, der bliver taget velvidende, at det er en dum idé osv., mere som om, at vi er et landbrug, der har et land. Og der er så enormt stor påvirkningskraft, fordi der sidder over 1000 mennesker inde på Akselborg, 500 meter herfra, og bruger så mange penge og så meget tid på at bilde os ind, at det er skarven, der er skyldig, at der ikke er nogen fisk, og at det er sælerne, der har tømt kvælstof ud i vores fjorde og kyster. Ufatteligt, de har lært at køre traktorer og styre superspreder og alt muligt. Man skulle tro, det var løgn. Hvornår har du oplevet, at det var sværest at trænge igennem med fakta og med viden og med indsigt?
Er det lige nu? Eller er det måske, jeg tænker, det er jo fyldt noget. Det er som om, hvad var det et års tid siden, at ham dykkerfotografen fra Berlingske, han kystlagde alle fjordene i Danmark, havde han sagt. Det var vel sådan noget her foråret, som så kørte. Der skete jo tydeligvis noget. Det var der, at så ringer man selvfølgelig til Stig, fordi Stig han er den, der ved mest om det her. Hvad er det for noget på de billeder? Er der kommet mere ørenlyd, Stig? For det lader jo tydeligvis som om, at du har talt for døve ører i 30 år. Ja. Der er klart været enormt interesse for det her de sidste par år. Askers billeder af den døde havbund mange forskellige steder i Berlingske var en af de faktorer. Der er en video, som mange måske har set fra Vejlefjord, hvor man ligesom har slæbt sådan en slæde med kamera hen over bunden i 70 timer, ikke? Og det er der, man ser en reje, eller sådan noget. Man ser en skrubbe, ikke? Det ligner introen på Blade Runner 2049. Det er forfærdeligt. Der er flere tilsvarende billeder. TV2 har også haft en del indslag om det, ikke? Så der sker noget der. På sådan vores fælles forståelse, altså det offentlige rum her, ikke? Ja. Sådan nogen som mig begynder at forstå, hvor gralt det egentlig står til. Ja, så... Og det er jo det, god journalistik kan i yderste potens i bund og grund. Men jeg tænker, du har siddet med det her, som du siger, i 30 år, sejlet rundt, undersøgt det her, været altså stået i vand til knæene, bogstaveligt talt. Og så kommer der en ind fra Akselborg og siger, nej, det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Nej, men jeg tænker det her med, at du ved faktisk noget om det her, og du er ikke, fordi du er den eneste. Der er jo meget lidt, når du fortæller om det her forløb gennem de sidste 50 år. Det er jo ikke, fordi du på noget tidspunkt siger, jeg synes eller jeg tror. Altså, det er jo fordi, I har været ude at måle, og det er jo ikke kun dig, gætter jeg på. Alt det her beror på. Det vil være voldsomt. Det er jo alle mulige mennesker, både i Danmark og internationalt. Og så nemlig, som Peter siger, nogle gange så bliver man modgået af en eller anden, der bare synes noget andet, end det, I nu har brugt. Altså, har du nogle gange lyst til at bare kylde på hovedet ned i plummervandet og sige, jeg vil faktisk bare hellere måske have en have og gå og hygge, eller jeg ved ikke, noget andet i hvert fald, end det her, fordi det må være så rasende frustrerende nogle gange. Jamen, det har du jo ret i. Det har været meget frustrerende mange, rigtig mange gange. Ja. Og vi har jo vidst det her, altså i 40 år, sådan set. Altså, det er tilbage i 1983-84, at det her bliver sådan regnet ud, at det her er et problem. Det var nogle meget sådan primitive beregninger osv., men altså, de faktisk viser sig at være rigtige, ikke? Ja. Vi måler på det her, og det er selvfølgelig ikke mig, der måler. Det er hundredvis af medarbejdere i amterne. De bliver nedlagt i 2007, men så overgår det til Miljøstyrelsen. Så der sejler folk rundt 4-5 dage om ugen og laver de her målinger året rundt. Så det er i hundredvis af mennesker, der har, eller tusindvis af mennesker, der har lavet de her målinger. Det betyder også, at vi i Danmark har nok verdens bedste datasæt på det her. Altså, vi har så mange tal på det her, og de går så langt tilbage, og de er lavet systematisk med de samme metoder i 40 år. Det er en enorm styrke, fordi så kan man meget mere sikkert sige, at det her har ændret sig i en positiv retning. Det gjorde det fra 1994 til midt i nullerne, og vi kan også se, at det begynder at ændre sig i en negativ retning fra omkring 2010 og mere og mere igennem tierne, ikke? Ja. Så vi ved det her, vi har lavet alle beregningerne på det. Jeg laver selv de første beregninger i 1998 på Mariagerfjord. Ligesom, jeg kan huske alt det ildsvind derop. Det var helt vildt. Ja, men der sker netop det i 1996-97, at der er ligesom totalt ildsvind, hvor det her Svolbrinte, som stinker, kommer helt op til overfladen og dermed op i luften. Så nu er det ikke bare fjorden, der er altså nede under vandet, nu er det hele landskabet, der stinker af Svolbrinte. Så kan vi jo tage det lidt alvorligt, tænker jeg. Så begynder folk at tage det alvorligt, og det var der nogen i amterne, der gjorde. De amter, der lå rundt omkring Maja Fjord, og de spiller så spørgsmålet, hvor mange tons kvælstof kan Maja Fjord tåle? Og det
er så mig, der får den spændende opgave, synes jeg. Det ville jeg være dårligt til at regne ud. Ja, men det er så noget, det jeg måske kan, ikke? Sammen med nogle kollegaer, og vi regner ud, at det skal reduceres til det halve. Ja. Det gør vi i 1998, så det bliver beskrevet, og rapporter og artikler osv. Og så siger vi sådan set også noget ret, vi siger, hvis hele Danmarks landbrug skal reguleres sådan, at Mariager Fjord får det godt, så bliver det enormt dyrt, enormt besværligt og alt for meget, altså overkill. Det behøver vi slet ikke, fordi der er mange dele, der er meget mindre følsomme end Mariager Fjord. Mariager Fjord er vores mest... Den er simpelthen dårligt designet. Den er sensitiv. Ja, det er i virkeligheden en sø, hvor udløbet ligger lidt lavt, så der kommer saltvand baglæns ind i søen. Og den er bare fra naturens side designet dårligt og bliver ekstremt følsom over for næringsstoffer. Så vores pointe dengang, det er, i stedet for ligesom at lave en regel, der gælder for alle fjorde eller alle områder i Danmark, så skal vi ind og kigge på hver enkelt fjord og sige, hvor meget kan den her tåle af næringsstoffer? Og så reducere ned til det. Ja. Det lyder super altså landskabet realistisk. Med andre ord. Ja, læse landskabet, læse fjorden, og så få de to ting til at passe sammen. Mm. Det, nu hedder det målrettet regulering, og den anekdoten, eller det er ikke en anekdote, det er fakta, det er, at i maj 2015, der er jeg til et møde med nogle embedsmænd i Miljøstyrelsen. Og der foreslår vi, eller så forklarer vi ligesom, nu har vi sagt det her i 17 år. Ja. Har I snart taget notat? Nej, det kan slet ikke lade sig gøre. Prøv nu at forestille dig, al den diskussion, der er om kvælstofnormen, altså det er, hvor mange procent af planternes behov må landmændene komme på marken. Ja, hvor meget må de dække med kunstigt tilført? Ja, eller totalt, også med okay. Gylde, altså... Hvis nu det økonomiske optimum er 100, så må de kun gøde op til 80. Okay. Så siger de her embedsmænd, prøv at forestille jer alt den diskussion, vi har om det, og nu kommer I og siger, at vi skal have en regel her for Mariager Fjord, og en anden for Randers Fjord, og en tredje for Roskilde Fjord. Det er fuldstændig umuligt at have med at gøre. Det kan I godt glemme. Jamen, hvor mange fjorde har vi? Vi har mange. Vi har 105. Jamen, eller 109, undskyld. 100, det er jo ikke sådan umuligt. Der går lige præcis en måned, så bliver der valg i juni 2015. Lars Løkke Rasmussen kommer til magten med en venstreregering. Ja, tillykke. Og så bliver det her indført. Ja. Der bliver lavet det, der hedder en landbrugspakke, og der bliver det her det bærende princip, at nu skal vi regulere på hver enkelt fjord. Det var da fantastisk. Ja. Det eneste, der bare ikke er så fantastisk, det er, at nu skruer man op fra 80% til 100% for hvor meget kvælstof landmændene må bruge på markerne. For at kompensere for de regler, der skal til at anføres. Nej, det er fordi, det har Lars Løkke Rasmussen lovet landbruget som tak for, at de støttede ham i hans kamp om at være Venstres formand nede i den her kælder. Også fair nok at få noget gylde for det. I Odense. Ja. Okay. Det var ligesom betalingen. Det var dem, han ringede til på den resteplads. Så hård forhandlinger, så vil vi have 20% ekstra gylde. Ja. Hvor er det sindssygt? Det går jo ikke jo. Men det er jo. Og det er jo den verden, vi lever i her i Danmark, og det er derfor, vi nogle gange har svært ved at bevare fatningen. Er det mest makabre øjeblik i den politiske proces omkring at redde de danske kyster, du har været med til i de 30 år, Stig? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg tror, det var et chok for os i fagmiljøet, at man helt seriøst forestillede sig, at man kunne øge tilførslerne af kvælstof. Det er det, der sker med landbrugspakken, som bliver fremsat i 2015 og bliver vedtaget i 2016. Ikke? Altså, det er helt sådan fagligt uforståeligt. Hallo, vi har et kæmpe problem her. Både sådan... hvordan det nu er at fiske og bade, altså for danskernes egen skyld. Ja. Men så har vi også et formelt problem i forhold til EU. EU's vandrammedirektiv siger, at vi skal have det, der hedder god økologisk tilstand i alle de her 109 vandområder. Og vi ved på det her tidspunkt, at der er kun en håndfuld af dem, der er i god tilstand, så vi har et kæmpe problem.
Og det kan kun løses ved at reducere udledningerne af kvælstof. Og nu kommer man politisk og siger, at man vil hæve dem. Der er så lige den detalje, at det kan jo politikerne så godt se, at det går jo ikke. Fordi hvis man siger åbent, at vi har tænkt os at hæve tilførslerne af kvælstof, så vil man også bevidst sige, at jeg overtræder loven. Jeg kender godt loven, men jeg er lige glad, jeg gør noget andet. Ja, det er noget af det eneste, minister har lidt respekt for nogle gange. Ja, så nogle derfor gange. Bliver der opstillet et regnestykke, som får den her mængde kvælstof til at forsvinde. Sådan så, at der ikke kommer mere kvælstof ud i havmiljøet. Hvor forsvinder den hen? Ja, den forsvinder i et regneark, hvor man ligesom i stedet for at starte beregningerne der, hvor man er, altså ja. 2015, så starter man dem tilbage i 2012, sådan så at nogle reduktioner, som egentlig først starter nu, måske, de bliver på papiret startet tilbage i 2012. Og så man bagudregulerer sin nedskalering. Ej, ja, godt. Det er rent svindel. Det er jo ligesom vi kender fra andre dele af livets gang, det der med 2020 planer bliver til 2030 planer, ikke? Og så kan man rykke det lidt ud i sådan ting man ikke kan overskue. Ja. Men jeg tænker dengang der i 16-17, jeg synes vi fulgte jo sådan med, men det var jo ikke fordi det på samme måde havde en gennemslagskraft. Det fulgte ikke en skid, hvis det er det du sidder med. Nej, det er det jeg tænker. Altså det var ikke fordi der var ramaskrig eller I stod før forskere og var ved at eksplodere. Og det her det bliver jo faktisk en stor sag, fordi den her fiflen med de her tal, den bliver jo afsløret af jeres kollegaer på Berlingske Tidende. Skud ud. Og så bliver der jo et samråd, og jeg er med sammen med 5 andre fagpersoner i sådan en taskforce. En faglig udredning først i det her samråd, det er inde på Christiansborg. Og så I sidder derinde og vi fortæller. Sidder derinde, og hele Folketingets Miljø- og Fødevareudvalg sidder rundt omkring, og ministeren sidder op med sine embedsmænd. Mm-hmm. Drømmen. Og vi bliver så spurgt, om det her er retvisende, eller om det er svindel, og vi siger alle sammen, det er svindel. Og, hvem er minister på området? Det er Eva Kjær Hansen. Igen? Ja. Godt. Så er der en person, der har ansvaret for det her, så er det Eva Kjær Hansen. Det lugter altså en rigtig. Hvad siger hun så, da I sidder derinde i 5 Hun siger, at der er ikke noget galt med de her tal. Og det bliver så grælt for de konservative, så de trækker stikket på hende. Ja. Altså, de siger så senere på aftenen, at de har ikke længere tillid til hende, og så har hun mistet flertallet, fordi der er også en rød del af Folketinget, som heller ikke har tillid til det her, og så er det, at hun må gå af som minister. Der går så en uge, hvor Lars Løkke Rasmussen, han truer med, at så går hele regeringen, men så heldig, det bluffnummer ikke virker, så det ligger heller ikke til Lars at ligesom gå. Der kender han. Når man er inde i butikken. For godt. Ja, ja. Så og det er rimelig dramatisk. Det er sådan set men det er første gang, jeg har været med til at vælte en minister. Hvordan var stemningen ind i salen den dag, når du sad der til træf? Den var anspændt, vil jeg sige. Og blev mere og mere sådan grotesk på en eller anden måde, fordi alle kunne jo se, at det her var svindel. Og så sidder der en dame, minister. Dame først. Og siger, nej, det er ikke rigtigt. Det er fuldstændig korrekt, det jeg har skrevet her. Det er forkert, når I siger, det er svindel. Jeg kan godt huske, at overskriften var Eva Kjær ud kolon. Alle tager fejl, jeg har ret. Jeg har et screenshot af den melding. Jeg kunne egentlig godt lide energien. Jeg er jo nogle gange samme opfattelse. Det er vi alle sammen. Og det spiller jo ind i noget, Stig, og det ved du jo af gode grunde ikke. Jeg har ret i tager. Men jeg har jo nogle gange, for jeg synes jo, det er fuldstændig makabert at høre, og i min verden, når noget indiskutabelt, uagtet, hvilket perspektiv man kigger på, er fakta. Der er noget, der er rigtigt, og der er noget forkert. Jeg kan jo ikke forstå, at der ikke er mere forargelse i den danske befolkning over de her ting. Også i og med, at vi jo er blevet solgt en historie om, som så måske kan genoprettes, at vi er et lille land med, 8.000 km kyst, og der er, vi kan tage ud og fiske, og vi har stolt fiskeri og alt muligt andet. Mm. Jeg kan jo høre på jer, og jeg kan løse og se, det er stendødt. Altså, hvorfor er det egentlig, at, nu ved jeg godt, det er vildt at vælge en minister og alt muligt andet, men det er jo stadigvæk ikke noget, der, de sidder jo også ved bordet lige nu,
Venstre eksempelvis, mange af de samme mennesker, jeg ved godt, Eva er blevet sendt på græs, men hvorfor, er det, hvorfor tror du, at det ikke fylder mere? Fordi jeg synes jo, det er katastrofalt for vores fremtid og nutid og levestandard. Og du er ikke den eneste ekspert. Vi har snakket med eksperter fra KU alle mulige steder, ja. Når vi begynder at snakke rent drikkevand, som jo også er noget, vi bryster os af i Danmark. Der kommer rent vand ud af hanen. Alt det med cocktail-effekt og pesticider, jeg kunne blive ved. Du har mange kollegaer, der modsat dig måske ikke er så direkte i deres beretning om, hvordan det foregår rent politisk. Hvorfor tror du, det ikke fylder med? Jeg tror, en meget vigtig faktor, det er, at det her, det er noget, der er sket gradvist over, lad os sige, 50 år. Ja. Det vil sige, altså, I bliver født i, hvornår? Slut 80'erne. Slut 80'erne, ja, ikke? Midt 80'erne. På det tidspunkt, der er fisken allerede, der er meget, meget mindre, end der var, da jeres forældre var børn, ikke? Ja. Men det sker sådan gradvist, at fiskene langs fjordene forsvinder, og det sker også i hele landskabet, at vandhullerne forsvinder. Så du tager et gammelt kort fra omkring år 1900, så er der et hav af små blå pletter. Det er sådan små vandhuller, små bitte søer og moser osv. 90% af dem er væk. Er de bare fyldt op og lavet til mark? Ja, eller? Ja. Bedre. Et par gamle køleskaber og noget jord ovenpå. Og så er det og så har vi ikke mere den der irriterende hul i marken. Nej. Og også på meget større skala har man jo fjernet hele søer. For eksempel ude på Djursland er der et område, der hedder Kolindsund. Ja, og det er fordi det oprindeligt var en gammel fjordarm, der gik ind sådan ved Grenå. Ja. Den bliver så snørret af. Men det var faktisk Jyllands største eller tredje største sø. Ja. Jamen, jeg har, den har man jo drænet, og sådan har man gjort med hundredvis af søer i landskabet. Så i løbet af 100 år, eller måske mere 150 år, har man lige så stille fjernet naturen fra landskabet, og også fiskene fra vores fjorde og ålgræsset, og vandet er blevet grumset, og bunden er, hvad var det, I kaldte det? Plumret. Men det sker jo bare lige så langsomt, så altså, over tid. De børn, nu har jeg børnebørn, der, når de bader i Roskilde Fjord, og synes, at bunden er sådan lidt plumret, hvordan skal de vide, at det kunne have... At det var, ja, de har ikke et referencepunkt. De ved jo ikke, at for 100 år siden havde det været en fuldstændig hvid sandbund, og der har stået ålgræs lidt smule længere ude. Jamen, så hele den der manglende forarvelse... De skal lytte til, her går det godt, jo. Det er det. Kom i gang. Men jeg tænker, at det må hænge lidt sammen med, at vi alle sammen har fået et billede af, at Danmark ser ud, som det gør lige nu. Og sådan, det er det rigtige Danmark. Ja. Altså med, ja, lige marker. Og at det, når man flyver hen over Danmark også, hvis man har en så heldig at komme på en flyver og kigge. Det er jo bare marker. Lige en lille bitte by, og så nogle flere marker. Det er helt vildt, når du flyver over Danmark. Og det er ligesom, vi har den mest røvsyge topografi i verden, det er, helt, og det er der ikke to meninger om. Og det er måske også derfor sådan en som Esben Kær, var det ikke det, han hed? Esben Lunde Larsen havde ligesom muligheden, uden at blive kørt ud af byen, for at sige det der, at en rapsmark er også natur. Ja. Fordi for rigtig mange danskere er det natur. Det er det, der er uden for vores dør. Nå, det er jo naturen. Ja. Jeg elsker mit yndlings, det er jo lavprisøkologien i Netto, det der hedder Øko, hvor billedet af de økologiske varer, det er en rapsmark. Ja, det er magisk. Ja, men det er jo netop et eksempel på den der påstand om, at en rapsmark er også natur. Det er jo bare et eksempel på en fuldstændig himmelråbende uvidenhed, eller også at det et eksempel på en bevidst fortielse af sandheden, altså, så er det løgn, ikke? Altså, jo, det er jo tit en diskussion, vi har, nemlig de her mennesker, nu snakker jeg om Eva Kær. Den er dyrt købt, den løgn. Altså, mange af de mennesker er jo nogen, der så på den anden side af hegnet end dig, har siddet og arbejdet med det her i mange år. Altså, jeg tænker, der sidder sikkert mange uddannede, fagligt dygtige mennesker inde ved Landbrug Fødevare, eller ude på gården, eller hvor de er. Er det fordi, de, som du siger, ikke aner det? Eller med vilje siger noget andet, fordi det må være en af delene, når så nogen som jeg er ude og måle, og I har målt, og vi har noget af det bedste data i verden. Og så bliver komplet ignoreret. Og så bare for at vide, jo, nu regner vi lige på en anden måde herovre, have en god dag. Hmm.
Det er en bevidst løgn. Ja. Det er, altså de 500 mennesker, der er ansat i Landbrug og Fødevare og Sikkes, de er jo ansat til at give et bestemt billede af verden, uanset om det er rigtigt eller ej. Ja. Og det er deres job. Så og det er jo det, der hedder en lobbyist. Det er jo at bibringe resten af samfundet en bestemt opfattelse af, hvordan verden ser ud. Og den kan så være rigtig eller forkert, men jeg er betalt for at fortælle den her historie. Det, I skal kigge herover. Det er sådan her, det ser ud. Ja, og det er jo noget, vi kender fra kulindustrien, tobaksindustrien, kemisk industri, så videre, og fra den agrokemiske industri og fra det industrielle landbrug, sådan set overalt i verden. Men det er meget udviklet i Danmark, fordi vi har den her tradition for et stærkt landbrug, et meget velorganiseret landbrug, som jo egentlig starter tilbage i højskolebevægelsen i 1880'erne. Altså, der gør man jo noget ret unikt på verdensplan. Det starter jo med, at man begynder at dyrke hvede og korn på prærien over i USA, og man opfinder jernbanen, og så opfinder man dampskibet. Det betyder, at lige pludselig så bliver verdensmarkedet oversvømmet med billig korn, som der er ingen andre landmænd i verden, der kan konkurrere med. Mm. Svaret fra det danske landbrug, det er at begynde at have dyr. For det er meget mere kompliceret. Svin og mælk og så videre. Det kræver viden, hvis man skal gøre det ordentligt, effektivt, og samtidig får du Grundtvig og højskolerne, og alle landmands sønner, og måske også et par døtre, bliver sendt på højskole, ja. Og der lærer de, de kan måske godt læse og skrive lidt i forvejen, men de lærer ligesom mange ting, rigtig mange gode ting, men de lærer også at lave effektivt landbrug, og slå sig sammen i andelsbevægelsen. Andelsmejerier, andels slagterier, sådan så at grisen ikke bliver slagtet ude på en gård med alle de bakterier og så videre, der vil komme i det. Nej, nu gør vi det ordentligt og rent inde på et andelsslagteri, eller vi laver mælken og smøret inde på et andelsmejeri, så kan vi lave produkter af meget højere kvalitet. Og det er jo grundlaget for det, også meget dygtige landbrug, vi har i dag, ja. Men de lærer også en anden vigtig ting på de højskoler. Gå efter magten. Jamen, det er jo helt vildt. Meld dig ind, stil op til sognerådet, stil op til skolebestyrelsen, stil op til byrådet. Ja. Gå efter magten. Og det er jo det. Altså, de har brugt 150 år på at organisere sig, hvor de interesseorganisationer, som måske prøver at skubbe den anden vej, er nogle lidt nyere påfund, ja. Og jo ikke har jo ingen. Det er altså, jo min største frustration, det er, at vores Illuminati og Skull and Bones, det er folk i overalls for bæredygtig landbrug, og sådan, det kan ikke være dem, der styrer, men det er det. Ja, fordi de har haft the long game. Altså i plus 100 år har man fået placeret sig på magten stort set alle niveauer i Danmark. Ja, og den eneste tilsvarende magtfaktor, du har, det er jo fagbevægelsen. Ja. Men fagbevægelsen har jo også interesser i arbejdspladser i, i fødevarebranchen, eller havde i hvert fald en gang. Der var det jo stort. Nu er det jo meget få arbejdspladser. Ja, og de har ikke tit så tit dansk pas, dem der arbejder i dansk landbrug. De har meget, meget sjældent dansk pas, ikke? Men altså, hvis du sådan tager helt sådan tallene, altså dansk landbrug bidrager med 2% af vores velstand, ja. 3% af arbejdspladserne, 7% af eksporten, og hvis vi tager klimagasser, så bidrager de med lige knap halvdelen. Og når vi tager kvælstof ud i vandmiljøet, så bidrager de med over 90% af det, vi kan gøre noget ved. Så du har en 90%? Ja. Jamen, det er derfor mulige poser og færre flyveture og sådan noget, hvor jeg har det sådan, nej, vi starter lige herover. Det er helt vildt. Ja. Det er, jeg... Hvordan er din sådan, ved ikke hvor mange år du tænker, det er ikke fordi vi skal sætte dine pensionsplaner her, men sådan, du har nogle år endnu, hvor du skal gå rundt på Aarhus Universitet og
at ordne og tælle. Ja. Og blive forsøgt snigmyrdet af landbrugslobby. Gå rundt og lege, såkaldt professor. Mit værste øjeblik, det var der, og jeg skrev, det gør jeg sjældent, jeg er ikke typen, men jeg skrev faktisk til journalisten bag, der var en udlægning af noget af det, du og dine kollegaer har tilvejebragt, Stig, nu du er så blevet, altså ham, man kan navnet på i den sammenhæng, hvor der også var noget, der Stig Markager kritiserer dansk landbrug, hvor jeg også sådan, nej, sådan fungerer det jo ikke. Nej. Det er jo ikke en debattør. Altså, det har jo bare påpeget. Ja, jeg har bare påpeget nogle ting. Over. Det er jo sådan, forskning fungerer. Hvornår har du, Stig, følt dig mest, har jeg lyst til at sige, benspændt af omgivelserne i det her tilfælde dansk landbrug? For jeg kan ikke komme i tanke om nogen faglig, akademisk person, der er blevet forsøgt smidt under bussen flere gange end dig. Det kan jeg alligevel ikke. Du er højt op. Altså, hvad skal man sige, højdepunktet eller lavpunktet, det var jo dengang, at Bæredygtig Landbrug anlagde en retssag mod mig for æreskrænkelse. Og det var jo i... Hvad fanden har du gjort, Stig? Jamen, jeg havde jo siddet og kigget på de her tal fra kvælstofudledninger og fundet ud af, at de var jo stigende. Og nu kan jeg dårligt huske årstal, men jeg tror, det har været omkring 2019, ikke? Og jeg ligesom siger... Der kommer flere og flere tons kvælstof ud af de danske åmundinger år for år, hvis vi starter i 2010 og frem til nu. Og det er jo rigtig dårligt, da vi har det her behov for at gå den anden vej. Ja, det skulle det modsatte. Det var det, jeg husker. Ja, det svarer til, at du overtræder, du er temmelig langt over fartgrænsen, og så træder du yderligere på speederen i stedet for at... træde på bremsen, ikke? Det er sådan en ordentlig måde, du forklarer tingene på, fordi alt tager betragtning. Det er rigtigt. Så det er jo et rigtig irriterende budskab for landbruget, og klart. Det provokerer så den organisation, der hedder Bæredygtig Landbrug, og det skal jo altså ikke forstås som bæredygtighed i det... forstand. Ej, det er universets største citationstegn. Det er en sag for forbrugerombudsmanden, det der. Det er det modsatte. Ja, vi forstår. Så, og det, de så gør, det er, at de siger, at det er æreskrænkende for dansk landbrug at sige, at kvælstofudledningerne er stigende. De siger også et par andre ting, men det trækker de så tilbage igen. Æreskrænkende? Ja, og da de repræsenterer en stor del af de danske landbrug, så har de en retslig interesse i det her, og derfor ret til at anlægge en retssag om æreskrænkelse ved, og det bliver så ved retten i Hillerød. Men det er ikke noget med, at du har været at sige, jeg kan ikke lide dansk landbrug, eller jeg synes, I er en lede svin. Hvis lige meget, det er jo den samme paragraf, som der er i spil til de damer i politikken, der har fortalt om, at de har fået deres karriere forsøgt ødelagt på anonyme internetforums og alt muligt. Det er den paragraf, fordi det kan påvirke deres liv og levnet. Så Bæredygtig Landbrug er jo den originale influencer, der angår at tage nogen i civil rettelse. Ja. Det er sindssygt. Ja, så. Men hvordan går det så med en retssag? Jamen, det går på den måde, at den kommer op for retten i Hillerød, og det tager flere år, fordi vi har corona og så videre. De får at vide, at det, altså, de taber sagen. Og i bemærkningerne til dommen, der skriver dommeren, at jeg har jo bare passet mit arbejde, fordi der er en, jeg tror det hedder en bekendtgørelse om universiteters virke i Danmark, og der står, at vi skal lave forskning, vi skal lave undervisning på højt niveau, og så skal vi bidrage til den offentlige debat. Ja. Det står direkte som en af de tre bærende søjler i universiteters rolle i Danmark, og det betyder for eksempel at komme frem med nogle tal for i det her tilfælde kvælstoftilførsler. Ja. Og så jeg har jo bare passet mit arbejde, og det kan jeg jo selvfølgelig ikke blive dømt for at være æreskrænkende. Og det er jo det, der er så vanvittigt. Det er jo også, at det er noget, man gør mod et efter alt at dømme ordentligt menneske. Og det er jo derfor, det er jo fascistoid. Altså, det er jo i bund og grund, det er jo et bevidst forsøg på at afspore debatten og nægte nogen at udtale sig på vegne af fakta. Altså, det er jo noget, vi kender fra bananrepublikker. Og det er det, jeg nogle gange savner lidt, det er, at det bliver vi jo nødt til ikke at acceptere, det skal vi aldrig, men at anerkende, at det er niveauet for Danmarks indiskutabelt største interesseorganisationer, det er aktivt prøve at føre deres egen sag udemokratisk. Tror du, de skyder sig selv i foden ved at være så, nu har der også været her den sidste par måneder oven på Michael Svarer-udvalget, ligesom kom med CO2,
anbefalingerne til den her afgift. Hvor der, også, der gik også lidt høje bølger. Du var også lidt lige pludselig fedtet ind i det hele og sindsforvirret, jeg ved ikke hvad. Tror du, det er en bevidst strategi, og de egentlig udmærket ved, hvad der sker ved det, eller at de er lidt ustyrlige, og det er en dårlig strategi for dem? Eller hvad tror du, det peger hen imod? Jeg tror, det er en helt bevidst strategi. Og det her, den her type retssager, den har jo et amerikansk eller engelsk forkortelse. Det er en såkaldt slap case. Ja. Og det står for noget i retning af strategic lawsuit against public participation. Ja. Og det er simpelthen en kendt strategi for at få fagpersoner, forskere til at holde kæft. Ja. Man sagsøger dem, og det ved man godt, potentielt kan koste en masse penge. Og tid. Ja, de er en kæmpe organisation, og du er Stig. Ja, ja. Og det var vel at mærke mig personligt, de sagsøgte. Det var jo ikke Aarhus Universitet, fordi det, de havde mange gange prøvet at få møder med rektor osv., og han havde hver gang sagt, at mine forskere har lov at sige det, de mener er rigtigt og så videre, det kan jeg vil og kan jeg ikke påvirke. Nej. Og så er det, de starter den her retssag mod mig personligt, og jeg har jo engageret to gode advokater, og Aarhus Universitet er inden fra starten at sige, at de udgifter dækker vi. Men det er sådan i det danske retssystem, at selvom man vinder retssagen, så er det modparten, der skal betale sagsomkostningerne. Men det er dommeren, der bestemmer, hvad rimelige sagsomkostninger er. Så i det her tilfælde, så siger dommeren, jamen, jeg bliver frikendt, og modparten, Bæredygtig Landbrug, skal betale sagsomkostningerne, og dem vurderer jeg til at være 40.000 kroner. Og de to advokater, som jeg havde til at føre sagen, det var René Offersen og Jonas Christoffersen, de havde en samlet regning på, jeg tror det var 596.000. Så der er jo lige en mellemregning en, der. En halv million. Det er næsten også lidt nyt for mig, at sagens omkostninger ikke er reelt sagens omkostninger. Overhovedet ikke. Det er sådan et skøn fra dommeren, lad os sige. Det er det her, det burde det stå i. Ja. Hvem tog resten af den regning? Det gjorde Aarhus Universitet. Skud. Så det er skatteyderne, der har betalt resten. Men det vil sige, Bæredygtig Landbrug fik sådan det lige trukket en halv million ud af Aarhus Universitet. Det må man sige. Om vi giver dem i forvejen adskillige milliarder om året, og mere, mere end de nogensinde kunne drømme om at omsætte for. Hvad gør en halv million fra det til? Men det var nok... Det var den vildeste. Ja, det tror jeg. Men må vi se, der kan komme mere. Hvad tænker du det næste års tid her, hvor nu bliver der forhandlet på livet løs om i din grønne trepart? Der er lige en vigtig ting omkring det der. Der er rigtig, rigtig mange af mine kollegaer, som siger, ej, det der med at snakke med journalister, det har jeg ikke lyst til. Der kommer en masse bøvl ud af det. Mm. Det tager tid. Jo, jeg har egentlig noget vigtigt at sige, og jeg har fuldstændig styr på mit fagområde. Men specielt, hvis det handler om... Nej, det er faktisk alle områder. Så bliver man bagefter konfronteret med, men var det nu rigtigt, det du sagde? Var der ikke en detalje der, du havde glemt? Eller det der tal der, i virkeligheden skulle det have været 5% anderledes? Hvor har du dokumentationen for det her, det du sagde? Jeg kræver dokumentation. Det er jo sådan en måde at sige, altså hvis jeg skulle dokumentere, hvad skal man sige, altså alt det jeg siger er dokumenteret i rapporter og så videre, men hvis jeg hver gang jeg bliver spurgt, skal jeg finde den rapport noten frem med. Og sige, om det står på side 52, ja, så kommer vi ingen vegne. Så kunne jeg ikke lave andet. Så og det er jo det du bliver mødt med, når du går ud i den offentlige debat som forsker. Og derfor er hovedparten af mine kollegaer siger, det har jeg ikke lyst til. Det tager for meget tid. Jeg kan ikke sove om natten. Nej, du bliver politiseret, kørt under ned. Man bliver jo kørt ned af det i nogle tilfælde. Det kan man nemt blive, ikke? Så... Det er et demokratisk problem. Det er et enormt demokratisk problem. Og du kan da også godt kende det. Nu skal det ikke handle om mig det her, men det der med, at du finder et eller andet, hvor der måske også, fordi det er det, forskning er går ud fra, kan jeg forstå, det er, at man har det, nogle tilfælde, der hvor man beror sig på det mest sandsynlige, eller det mindst usandsynlige, det er sådan, man finder frem til det rigtigt. Så er der jo altid forestiller man nogen, der på en eller anden måde kan finde på at så tvivl om det tal, og så bruge det som påskud for at delegitimisere al forskningen. Ja, altså forskning handler jo,
den her naturvidenskabelige forskning, som jeg bedriver, det handler jo om at indsamle nogle data, og så opstiller man en hypotese, og så tester man hypotesen med de her data, og så når man frem til sandt eller falsk, eller en eller anden grad af, ja, af ind imellem. Der er det bare sådan, at når så man skal omsætte det her til praksis, altså hvor mange tons kvælstof kan Mariager Fjord tåle, så kommer der også nogle vurderinger ind i det. Jeg kan godt regne mig frem til 996 tons, men så må jeg også sige, at på den ene side kan det være lidt mindre af de her de grunde, og på den anden side kan det være lidt højere af de her de grunde. Så jeg laver også nogle faglige vurderinger. Ja. I kender det fra coronadebatten, ikke? Der var der jo rigtig, rigtig meget, forskerne ikke vidste. Og hvad skulle man så gøre? Jamen, så må man komme med det bedste faglige skøn eller vurdering. Der havde vi jo heldigvis 5,9 millioner pandemieksperter herhjemme i Danmark under, så det var ikke noget problem. Der vidste alle præcis, hvad de talte om, ikke? Det glemmer vi aldrig. Jeg har taget en eksamen. Ja. Så. Vi er så Ukraine-eksperter nu alle sammen, så sådan skifter vi nogle gange. Ja, så de der faglige vurderinger, som altid er indblandet, når det kommer til praktisk anvendelse af, ja, forskning, de kan selvfølgelig diskuteres, og de skal diskuteres. De skal bare diskuteres på en ordentlig måde, ikke i en retssag, og de skal diskuteres på en saglig måde, sådan så at vi ikke hele tiden skal starte med Adam og Eva. Altså, vi kan ikke begynde at diskutere, hvor kvælstoffet kommer fra, eller... Nej, den diskussion, der har man nærmest lidt skulle have hver gang. Når er det altid, faktisk landbruget? Der starter jo altid ved Adam og Eva. Det er derfor, det er sådan et gigantisk demokratisk problem, det er, at det kender ingen ordentlighed, det der bliver gjort for at prøve at forplumre det. Og det er også, det er, som Stig også meget sagde, da vi spurgte, det har taget så lang tid, og du kan jo forhale sådan noget der i evighed. Ja. Sådan en retssag. Hvad var det? Hillerød? Det er så dårligt. Det er så dårligt. Men du har ret. Og det er jo derfor, min frustration kommer. Det er, at jeg kan godt leve med selv at være rasende, men jeg kan ikke acceptere, at så stor en del af mine medmennesker ikke er mindst halvt så rasende. Nej, så er det jo forfærdeligt at høre, synes jeg, det her med, at, og det er jo ikke, fordi det er breaking, at du fortæller det her, men at så mange mennesker, som sidder på viden inden for alle mulige områder, faktisk er nervøse for at blande. Jeg forstår dem 100%. Absolut. Jeg vil have det en til en på den måde, absolut, fordi du kan næsten, altså nu kan vi jo tage vores egen verden her, vi bliver også en gang imellem spurgt om ting, og tit må vi jo lave en afvejning. Hvad er best case af det her? Mm. Det er, at der ikke sker noget. Worst case, og sikkert den case, der vil ske 9 og 10 gange, det er, at nogen tager noget ud af kontekst, og så bliver det en kæmpe ting. Og du har helt sikkert oplevet også det der med at komme med et eller andet resultat, og så er der nogen, der tager en fli af noget, og hvad med det? Mm. Det ændrer ikke ved hele konklusionen, men du har ingen kontrol og styring over det, du egentlig vil sende ud. Mm. Og jeg forstår godt alle de der forskere, men det er et gigantisk problem, at vi bare ligesom har afskrevet hundredvis af mennesker, som har kæmpe kompetencer inden for alle mulige emner, fordi de ikke kan overskue konsekvenserne af det. Ja, og det bliver faktisk værre endnu. Godt. Godt. Fordi nu er det jo sådan indrettet, at du som ansat på universitetet hele tiden skal skaffe pengene til din egen løn. Mm. Hvis du ikke gør det over en længere periode, så bliver du fyret. Hvordan det mener du? Skaffe pengene til din egen løn? Jeg troede, man var fastansat lønmodtager som akademiker i den. Ja, jamen du får også, du er i princippet fastansat indtil, at der ikke er nogen penge til at finansiere din løn. Okay, det lyder meget som at være selvstændig. Det lyder lidt hårdt. Det er også hårdt og stressende, specielt når man er i starten af sin karriere og skal ligesom bevise både sine evner til at lave forskning, men især sine evner til at tiltrække penge. Hvordan gør man det? Tiltrækker penge? Mm. Det gør man ved at skrive fondsansøgninger til Forskningsrådet og til EU's forskningsprogrammer eller til... private firmaer? Det kan også være private fonde eller firmaer, eller det kan være forskning, som Miljøstyrelsen og staten har brug for. Ikke? Altså, så du skriver hele tiden ansøgninger i alle mulige retninger, og 9 ud af 10 gange får du afslag. Så du bruger en frygtelig masse tid på det her. Og hvis du så også skal til at bruge tid på at formidle din forskning, fordi der ringer nogle journalister, og når så du har snakket med dem, så kommer der nogle... fra Landbrug og Fødevare, eller industrien, og siger, det du sagde der, det vil vi gerne se dokumentationen for, og så videre.
og i øvrigt mener vi, det var forkert. Så har du brugt masse tid på det, og så har du ikke tid til at søge de her penge, som er forudsætning for din ansættelse. Og derfor er det dumt, som tidlig i din forskningskarriere, at udtale dig til journalister. Det skal du lade være med. Det er bare en cost-benefit, det kan simpelthen ikke svare sig. Det kan simpelthen ikke, nej, det er ødelæggende for din karriere, fordi tiden går fra det, der er det vigtigste, nemlig at søge penge, som kan bevare din ansættelse. Det kan slet ikke overskue konsekvenserne af, også i forhold til, at du tager virkelig ind for det akademiske hold her, Stig, det er du klar over. Jeg håber, du har fået en kurv tilsendt af nogle kollegaer, ja, yngre kollegaer. Jeg har jo skrevet om det her nogle gange. Jeg havde en kronik i Jyllandsposten, jeg tror, det var sidste år, og et indlæg, som blev bragt i det netmedie, der hedder Science Report, her i januar, tror jeg, det var. Og jeg skal ud og snakke om det på DTU på næste mandag. Så jo, det her er en diskussion. Har man overvejet at ændre den praksis? Fordi jeg er måske en anelse brændt barn, hvad angår, og det er også i dit følge. Jeg ser der nærmest tæt på et demokratisk problem, at den viden, vi akkumulerer som samfund, den bliver fortidet af hensyn til ens egen karriere. Det er vel ikke meningen? Nej, og det betyder jo, at der er ikke nogen, der taler miljøet og sundhedens sag. Fordi der, hvor du kan få penge fra, det er jo for eksempel i samarbejde med landbruget. De har været gode til det. Men det er jo svært at få et samarbejde op at stå, hvis du har kritiseret landbruget. Ja. Så derfor har du jo afskåret dig selv for den type midler. Så er der for eksempel private fonde, de vil meget gerne tit støtte forskning i miljø og sundhed osv., men de vil meget gerne gøre det i sådan en form for konsensusramme. Så hvis du ligesom er kritisk over for eksempel landbruget, så kan det også være svært at få penge derfra. Ja. Så de eneste, der sådan set er nogenlunde neutral i forhold til det her, det er EU-midler, ikke? Der kan du, de har en oprigtig interesse i at støtte forskning, fordi et bedre miljø er vigtigt på den politiske agenda i EU. Mm. De er under belejring af belgiske gyldespredere dernede lige nu, Stig, så du skal ikke søge lige den her uge. Det kan godt være, at det bliver ændret sig. Ja. De vil have skovle. Jeg synes med al respekt, det er fucking vanvittigt at høre det her. Det er meget deprimerende i hvert fald, at det lyder ikke som om, at det her er lige en problematik, der lige er til at løse, fordi det er ligesom en cirkel, der bider sig selv i halen. Hvordan vil man kunne komme det her? Altså er det flere forskningsmidler uafhængigt, eller er det... Altså jeg har foreslået, og det ser jeg sådan set som den eneste løsning, det er, at du har et uafhængigt forskningsinstitution inden for miljø og også klima og sundhed, hvor at forskerne er sikret finansiering, det vil sige, de skal ikke ud og hele tiden søge deres egen penge. Det lyder som spild af tid. Og det er gigantisk spild af tid, men det er så en anden diskussion. Og på den måde kan de påpege de her miljø- og sundheds- og klimamæssige konsekvenser af forskellige beslutninger. Det er for mig at se den eneste måde, hvor man kan sikre det her på. Og det er faktisk værre endnu, fordi hvis du så laver sådan nogle... Vi har jo rigtig mange anlægsprojekter, ja. For eksempel Lynetteholmen, eller Motorvej, tredje forbindelse, Femern, og Limfjorden, der skal gå over Egholm, og Kattegat-forbindelse fra Kalundborg til Samsø. Det skal de lade være med. Er sikkert heller ikke helt dødt endnu. Nej, den kommer på. Og alle de her ting, der skal man jo, det er der en lov for, der skal man lave en såkaldt miljøkonsekvensvurdering. Alle de her miljøkonsekvensvurderinger, det er jo Trafikministeriet og Trafikstyrelsen, der står for at udbyde dem. Og der er kun en håndfuld firmaer, Rambøll, Covi, Niras, der kan lave så store ting her. Og så er det jo, at de bliver spurgt af Trafikstyrelsen om, hvad er de miljømæssige konsekvenser af... Vi skal have den motorvej her. En Lynetteholmen. Og så kan man jo så som
medarbejder i Rambøl måske sidder og tænker, hvad er det for et svar, de gerne vil have? Ja. Og de vil måske gerne have et svar, der hedder, at det her, det er ikke noget problem. Eller hvis der er et problem, så kan det i hvert fald løses for nogle relativt små penge. Og derfor er det sjovt nok altid den vurdering, man ender med. Ja, det er faktisk en god idé. Det kan lige akkurat lade sig gøre. Det kan godt lade sig gøre. Vi kan godt bygge den motorvej. Og det betyder jo, at så er din rådgivende ingeniørvirksomhed, så får de måske også den næste opgave. Det giver god mening. Og hvis nu der var en, der hele tiden sagde, at det her, det kan ikke lade sig gøre. Det har kæmpestore miljømæssige og klimamæssige problemer, og det er jo også sundhedsskadeligt. Så vil Trafikstyrelsen nok finde et andet rådgivningsfirma. Det lugter en second opinion, så. Ja, eller ja. Third. Ja. Det er derfor, det altid kommer, efter projekterne er vedtaget, så kommer alle. Ja, så finder du ud af. Det der, det er et vanvittigt projekt. Ja, det sagde vi fra starten, ja. Ja, men de spurgte ikke os. Så i virkeligheden... Så det burde egentlig også puttes over i en anden institution? Ja, eller også burde man have en ordning, og siger, okay, I skal lave sådan en miljøkonsekvensvurdering, den koster 20 millioner at lave. Når I betaler sådan en rådgivende ingeniørfirma med 20 millioner for det, så skal I også betale 20 millioner til en uafhængig forskningsinstitution inden for miljø, som kan komme med en second opinion, og som er fuldstændig uafhængig af at få den næste opgave, fordi de skal altid spørges, og de skal altid have et budget, der tilsvarer det bygherrens rådgiver for. Det lyder helt himmelråbende logisk, det der. Så vil du få en reel fagligt modspil, ja. og dermed en reel faglig eller oplyst debat i samfundet om, hvad er de miljømæssige konsekvenser af at anlægge Lynetteholmen eller udvidelse af Aarhus Havn eller en forbindelse over Egholm og så videre. Så altså, når vi undrer os over, at vores miljø på mange forskellige aspekter får det dårligere og dårligere, så er det fordi, vi har indrettet samfundet sådan, at der er ingen, der taler miljøets sag. Det er ubelejligt. Eller i hvert fald ingen, med, der kan gøre det med ressourcer og pondus. Du har selvfølgelig organisationer som Danmarks Naturfredningsforening og Greenpeace og så videre, men de har jo ikke budgetter eller kompetencer eller noget som helst. Nej, de bliver tit set politisk også. Altså, de bliver tit placeret i en politisk lejr. Ja. Det er jo det, der også, det er ligesom alt muligt andet, det er jo blevet politiseret. Sund fornuft er jo blevet politiseret i den her sammenhæng. Så det er for mig at se årsagen til, at vi har en hel række miljøproblemer, hvor det, vi har snakket meget om, altså udledningerne af kvælstof og havmiljøet, er et af dem. Og hvis du så ligesom går et niveau længere ned endnu til kommunerne, så flyttede man jo, da man lavede nedlagde amterne, så flyttede man jo opgaverne på miljøområdet ud til kommunerne. Men kommunerne har jo ikke en faglig ekspertise til det her. I gammel amt, der sad måske 20 medarbejdere, der havde forstand på vandløb. De bliver flyttet ud i 10-20 eller 10-15 forskellige kommuner. Ja. Så sidder der en eller to medarbejdere hvert sted. Og de har jo ingen faglig sparring. Altså, at have forstand på et vandløb, det handler om at have forstand på dyrene i vandløbet, og planterne i vandløbet, og hvordan vandet løber i vandløbet, og måske også noget kemi. Og alt det her skal nu dækkes i én person, hvor det før kunne, hvor der var måske 20 mennesker, der kunne være, have forstand på hver del af det i amtet. Så man har fået udvandet og fortyndet det faglige miljø. Og nu har du også nogle medarbejdere, som sidder direkte i en organisation med en borgmester, som gerne vil have den her nye virksomhed, for eksempel Nordic Waste. Oh ja. Og så er det jo... at det ikke kan være nogen overraskelse, at alting kan næsten lade sig gøre, uanset de miljømæssige konsekvenser. Ja, så selvom der ikke ligger en smoking gun med et brunt papir, hvor der står fra borgmesteren, få det til at ske, så er det jo bare sivende igennem organisationen, at vi skal passe på vores kommunekasser, og vi skal have... Det er ikke sivende igennem organisationen, det er fuldstændig bevidst. Okay, Dansk Industri har en liste hvert år over de mest erhvervsvenlige kommuner. Ja. Og når at du... erhvervsvenlige vil det sige, hvor der er mindst pis med at få ting igennem. Præcis. Godt. Ja.
Hvem fører egentlig? Og det ved jeg ikke, men jeg ved, at i nogle kommuner, der er det praksis, at når så at man er rykket op på listen, så bliver der givet kager til medarbejderne i miljøafdelingen. Okay. Det virker, kæft, det er billigt. Altså, det virker som sådan en omvendt belønning i helt ekstrem grad. Jeg forestiller mig, Anders har været ambitiøse her. Jeg ved ikke, hvilken kommune det er. Men det er et andet anekdote fra en kommune, eller det ikke, jeg ved godt, hvem det er. Der er også bøvl med at få de her vandløbs ting til, og altså det går for langsomt med at give tilladelse og så videre. Og så nede, så fyrer man medarbejderne i miljøafdelingen, og så lægger man det ud til privat konsulentfirma så, til at give de her vurderinger og tilladelser til at omlægge vandløb. Eller... Til privat konsulentfirma? Ja. McKinsey? Hvem ved? Ej, det tror jeg, tror de... Det var for småt. Det er sikkert også, men det er bare for at sige, der er ingen... der med faglig vægt i Danmark taler miljøets sag. Universiteterne gør det ikke, fordi de er bange for at sige noget. Det forstår jeg. De store rådgivende firmaer gør det ikke, fordi det er dumt, fordi det er ikke det, deres opdragsgiver vil høre. Nej. Og nede på detailplanet i kommunerne, der er der tit en dagsorden, der hedder, arbejdspladser er vigtigere end miljøhensyn. Så big surprise, miljøet i Danmark er under pres på rigtig mange forskellige måder. Det er derfor, du er sådan en vigtig mand. Jeg tænker, jeg har virkelig lyst til at... Jeg kunne godt sige op og så være bodyguard for dig, Stig. Jeg synes, det er... Skal en statue så, jeg synes virkelig, det er imponerende også, fordi jeg synes, det er jo noget... Man får jo næsten et indtryk af, at det er sådan helt nihilistisk foretagende, det her land, hvad angår alle de her beslutninger. Altså, jeg kan faktisk næsten ikke holde det ud. Nej, man bliver lidt deprimeret over det, det må jeg sige. Og det, vi er jo ikke aftenshowet, så vi behøver ikke at slutte på en happy note, fordi det er bare lidt trist. Og diskrepansen mellem, hvad vi er vokset op med at tro, og så hvad virkeligheden er. Og vores selvfortælling, altså, tror jeg også er meget af det. Det der med, at vi har lyst til, at vi er et miljøvenligt land. Vi har land, lyst til det, men jeg har det fandme ligesom Neo i Matrix, der hvor han endelig er blevet koblet af. Altså, jeg kan næsten ikke tro det rigtigt. Hvad, Stig, jeg synes jo, vi er lidt... Jeg vil gerne have været lidt af noget, fordi du sagde en bisætning, da du satte dig ned i stolen, da jeg spurgte helt naivt, og det er dummere end jeg er nu, jeg har en time senere, om vandmiljøet kan reddes i Danmark, og den lille smule natur, vi har i Danmark, kan reddes. Kan det godt genoprettes? Ja, det kan det sagtens. Hvor lang tid tager det, og hvad skal det tager, der til? Det tager, for fjordernes vedkommende, som er det, jeg har mest forstand på, der tager det en 20-30 år. Det er lang tid. Altså fra du nedsætter... Ja, men vi kan godt være lidt mere positiv. Tak. I samme øjeblik, du reducerer mængden af kvælstof ud af åmundingen. Altså nu kommer der lidt færre tons kvælstof ud af åmundingen, end der gjorde sidste år. Mm. Så vil fjorden få det bedre. Du vil kunne med det samme se, at vandet bliver lidt klarere. Der bliver lidt mindre iltsvind. Og vi kan måle lavere koncentrationer af de her næringsstoffer. Så vil der gå en 5-8 år, så vil det være ret markant. Og så vil ålegræsset begynde at brede sig. Det tager så måske 10 år. Så vil der komme flere dyr ned på bunden, og så må vi forvente, at der også kommer flere fisk. Ja. Så altså, du kan se forbedringer med det samme, og i løbet af 5, 10, 20, måske 30 år, så vil vores forventning, vores bedste faglige vurdering er, at så vil miljøet i høj grad være vendt tilbage. Vendt tilbage? 20-30 år? Til en rimelig god tilstand. Du vil stadigvæk fagligt set kunne se, at den her fjord har været hårdt ramt. Men det vil, jeg tror, den almindelige borgere vil opfatte, at nu er det faktisk ret godt. Og her er vi altså ikke ude i en løsning, hvor vi slukker alle traktorer i Danmark og lukker alt? Overhovedet ikke. Altså det her, det kan klares meget nemt. Lidt i gåseøjne, det kan man ikke se i en podcast, men hvis man tager omkring 20% af landbrugsjorden ud af drift, og det er den landbrugsjord, der ligger som en bramme hele vejen rundt langs kysten, altså fra 500 til 1000 meter fra kysten, der skal man ikke have intensivt landbrug. Nej. Så skal vi tage den jord ud af drift, der ligger nede i ådalene. Det er mere end det, man kalder lavbundsjord. Det er, lad os sige, 5 meter på hver side af den mindste grøft, 10 meter på hver side af en lidt større grøft, 30-50 meter på hver side af små vandløb.
og så større og større, sådan så at når vi snakker store vandløb som Gudenåen og Karrebro og så videre, så er det måske en kilometer eller to på hver side. Det, men, altså man kan se det ude i landskabet. Men hvad med 10 meter? Hun ikke det vil være? Jo, og så er det lidt frivilligt, og der er ikke nogen, der kommer og tjekker. Og så får du nogle penge. 30 år. Det hele, man skal se på landskabet. Ja. Og så skal man, og det er virkelig ikke svært. Det er sjovt, det lyder ikke som rocket science, når du fortæller det. Altså jeg er med på, alt det underliggende og beregningerne er rocket science, men meget af det, du fortæller hele dagen, er jo, det er jo pisse logisk. Jamen det er det da. Altså, og det er rigtigt, som du siger, det kan da være svært at dokumentere det her ned på tredje decimal. Men hvis vi hvis vi bliver ved med at sige det krav, og vi vil ikke gøre noget som helst, før vi har regnet det her igennem på tredje decimal, så får vi aldrig gjort noget. Nej. Og jeg var faktisk til møde med fødevareministeren for en måneds tid siden, og der nævnte jeg nogle af de her ting. Og hans respons, det var: jeg kan ikke gå i Folketinget og bede om milliarder, uden at være helt sikker på, hvad hver eneste krone skal gå til, og at det er den fuldstændig optimale løsning. Men de beregner da ting hele tiden om 50 år. Det gik da fint under corona, skulle jeg til at sige. Jamen det er med alle projekter, sådan noget med Lynetteholmen for eksempel. Nå, men den kommer til at, der kommer til at være 50.000 mennesker. Og vi ved det ikke. Det ved de da ikke noget om. Så vi kan sagtens løse det her problem, og altså at udtage 20% af landbrugsjorden, og det er jo vel at mærke den dårligste landbrugsjord, så det er jo ikke sådan, at vi reducerer outputtet fra landbruget, altså produktionen med 20%, den bliver måske reduceret med 5% eller 10% eller et eller andet. Prøv med 50. Så kan vi løse det her problem, i hvert fald det problem, der hedder kvælstof ud til fjordene. Ja. Og så er det rigtig positivt. Sådan. Så har vi løst alle problemer. Hold da kæft. Fordi så får vi også storken og viben og alle de andre ting, alle de andre dyr tilbage, som hører til ned i Ådalen. Vi får alle de spændende planter og orkideer og så videre tilbage. Vi får muligheden, fordi nu bliver vandløbet genslynget, nu ligger det og bugter sig frem og tilbage. Så når vi går en tur der, så er det sådan en smukt bølgende å, i stedet for en kanal, eller endnu værre, et rørlagt vandløb. Så svært at pløje. Jamen, der skal ikke pløjes dernede. Fordi det her, det skal være vort. Måske skal noget af det være vedvarende græs. Ja, med nogle græsne dyr. Godt for stigende vandstand også, tænker jeg. Det er nemlig rigtig godt. Fordi det, der sker i øjeblikket, alle de her oversvømmelser, vi ser nu, over det hele. Det er jo ikke, fordi det regner for meget. Det er jo fordi, vi har drænet jorden. Ja, så det glemmer vi lidt, når vi snakker om pensionsselskaberne. Ja, altså når byboerne bliver irriteret over, at åen kommer ind i deres kældre, så er det jo fordi, de har jo betalt for landmanden, de har betalt for, at der bliver skåret grøde. Grøde, det er vandplanter i en å. Han er fra Silkeborg, han kender alt til grødeskæringen. Så i virkeligheden, så har byboerne i Holstebro, de har selv betalt for at få problemet. Og det var provokerende. De har betalt for grødeskæringen, sådan så, at når vandet kommer ned i åen, så løber det lynhurtigt igennem åen og ned i Holstebro og oversvømmer. Ja. Jeg har selv stået ved den å, og det er fandme meget oversvømmet. Ja, og det er jo, når landmanden dræner sin mark, så laver han jo en motorvej, sådan så vandet hurtigt kommer væk fra marken og ned i åen. Ikke? Andres problem. Det er jo det, der er meningen med dræning. Men det betyder, at den funktion, som landskabet havde før i tiden, altså hvor vandet, når det regnede meget, så lå det ude i ådalene, oversvømmet engene. Det tog uger og måneder fra vandet, fra det regnede, til vandet var kommet hele vejen ned gennem åen. Det har man jo fjernet. Altså den funktion, som landskabet havde før i tiden, med at opmagasinere vand og ligesom udjævne de der ting, den har man jo ødelagt, når man har drænet markerne og rettet åerne ud og lavet kanaler og skære grøde. Så ødelægger man hele den der naturlige, man kalder det hydrologi, altså vandets måde at opføre sig i landskabet på.
Så det er lige endnu en blok til noget, hvor man tænker, tusind tak skal I have for ingenting. Ja, så er der jo også grundvandet. Hvis man lader være med at have intensivt landbrug med pesticider ovenpå der, hvor grundvandet dannes, så slipper vi for pesticider i drikkevand. Rigtig lækkert. Vi slipper også for nitrat i drikkevand, som er det, der kræftfremkaldende, giver tarmkræft. Skal vi have. Ja. Og så slipper vi også for en stor del af landbrugets udledninger af klimagasser. Nu har vi haft den her Michael Svare-kommission. Ja, han har også truffet dine venner fra Bæredygtig Landbrug. Ja, de var ved at, at hænge ham. Ja. Men, vi har bygget en galge. Han er mere hårdhudet end... I can stop! Men mange af deres beregninger er, de er super fornuftige, men de har bare, de er lavet under et politisk mandat, hvor de kun måtte kigge på klimagasser. Ja, det er rigtigt. Der var nogle ting, de slet ikke, de må ikke forholde sig til dem. De må ikke forholde sig til kvælstofproblematikken, de må ikke forholde sig til pesticider og drikkevand og biodiversitet. Og som de kloge mennesker, de er, så har de alligevel nogle ting i deres rapport, hvor de ligesom gør opmærksom. De havde tegnet nogle af tingene ind på tegningerne. Det var det tætteste på, vi kom. Ja, så, men altså, det er virkelig frustrerende, at man ikke er startet med at se det hænger sammen. Ja, det hænger sammen. Se landskabet som en helhed. Ja. Hvor meget har vi plads til af landbrug i landskabet? Hvad vil vi bruge vores landskab til? Ja, de fylder jo godt og vel 60%. Ja. Altså, det er jo ikke lige sådan småting. Det kræfter jo bare mig i det her igen, at vi bliver på en eller anden måde alle sammen holdt til fange. Altså, noget rigtig mindre tal, der altså, har så få mennesker. Så lange arme inde i alting, at det er virkelig svært at bevare positiviteten. Ja, og jeg vil dog sige, okay, 30 år, så skal jeg blive ved med at træne intenst. Jeg kan rigtig godt lide at UV-dykke ude i Sejrøbugten. Ja. Der er ikke vildt mange pikvarer, skulle jeg hilse at sige. Der kan jeg godt, ikke at du kan bruge min research til noget, men jeg kan godt understøtte din data, Sti. Det er ikke... Du slæber dem heller ikke med herind, synes jeg. Nej, jeg mister... Så er der pikvarer til kontoret igen. Jeg mister bare en mand med en harpun ude i Sejrøbugten. Så, ja, så kan jeg fortælle dig anekdote. Jeg boede i Aarhus fra 1988 til 92. Ja. Og der tog vi op til Studstrupsværket. Ja. Der er noget... Godt op i bugten, ja. Ja. Og der, altså harpun, det synes jeg er lidt primitivt. Du tager da bare dolken, og så hakker du den igennem pikmaren. Okay, jeg synes harpun er fed. Rainbow-agtig. Jeg føler mig lidt sealagtig. Og så altså sådan et par pikmarer, det kunne vi da fange på en halv time. Jamen, jeg igen, så vil det, jeg ved ikke, om det vil glæde dig, jeg er vokset op i Risskov, umiddelbart syd for det, den buk kender jeg indgående. Hmm. Og vi lavede to ting, da vi var børn. Nede i stationsgade, det var, at vi fangede krabber, og vi snorklede. Vi havde en dykkerklub, vi bjergede engang forgaflen til en mountainbike og 5 meter togskinne, der en eller anden gård lå ude ved Tangskoven. Så jeg har set, uden at vide noget som helst, eller kaste mig over det, jeg har set, hvad det gjorde, da man lavede den første havneudbygning. Så forsvandt sandstranden, Tangskoven, alting rykkede sig, og så lige pludselig var der ikke andet end søulke, hvilket ikke er ret fedt at træde på øvrigt, skulle jeg helst sige. Så det er jo sådan noget, vi har alle sammen på en eller anden måde opdaget det over tid. Men det er rigtigt, som du siger, det er glidende. Det er glidende, og det er sådan, og man tænker, om det er måske bare sådan, det skal være, men det er ikke det er sådan, natur. Det skal være. Og det er også derfor, jeg er så glad for at kunne bruge den her omfattende platform til at give det, du siger, ørenlyd, fordi det vigtigste og det bedste våben mod det her, sådan som jeg ser det, det er simpelthen den, at få slettet den diskrepans, der er mellem realiteterne, og så det, vi er blevet bildet ind i, har jeg lyst til at sige, 30 år. Ja, det er altså noget med swallow the red pill. Ja, altså, jeg mener det virkelig, når jeg siger det, og det håber jeg virkelig også, og det er jeg sikker på. Jeg håber virkelig, dine kollegaer, og ikke bare eller Aarhus Universitet, men dem alle sammen, jeg håber virkelig, de slår jernring om dig, fordi der er så meget af det, der fylder i jeres arbejdsliv, der ikke er almindelig viden, og det burde det være. Så tusind tak. Okay. Virkelig, ja, virkelig kæmpe. Tusind tak. Altså, du har... Jeg ved ikke, hvordan det går på bundlinjen, men hvis der en dag er et projekt, som... Bæredygtig landbrug af en eller anden grund ikke har lyst til at finansiere for dig, du gerne vil forske i, så starter vi altså en GoFundMe. Så får vi det til at ske. Det må lytterne hjælpe med. Det kan vi godt. Ja. Prøv, tusind tak. Jeg kan lige glæde alle med, at Ikast Brande 12 ud af 14 år har været den bedste af vores kommune. Ja, men det kan de ud på heden. Det kan de ud på heden. 18 ud af 20 de jyske kommuner. Men vi kan hive Brigitta ind, så kan hun fortælle om, hvor de er. Konference og sådan noget alt muligt andet. Stig, Marga, kæmpe tusind tak, fordi du kom og svarede beredvilligt i Øst og Vest. Det var oplysende, deprimerende og vanvittigt interessant.
Jeg er rasende. Jeg er glad for, at du har været på besøg, Stine, men jeg er rasende. Jeg har lyst til at bide i mit glas, det kan og jeg var i forvejen rasende, ja. Det ved du. Tak for invitationen, og det var spændende at snakke med jer.